skal se her, hvorledes man ganger en brøk med en brøk. Man ganger en brøk med en brøk ved at gange tæller med tæller og nævner med nævner. Reglen fortæller os, at for at gange A over B med C over D, skal vi gange A med C og B med D. Lad os kigge på et taleksempel. Vi ganger her 2 over 3 med brøken 4 over 5. Ifølge vores regel skal vi altså gange 2 med 4 og 3 med 5. Dette giver 8 over 15.